I Region Hovedstaden vil politikerne gerne have et sygehusvæsen i verdensklasse. Desværre viser statistikkerne noget andet. Kvinder med brystkræft har en betydelig risiko for, at deres behandling trækker i langdrag, hvis de er bosat i hovedstadsområdet. For kun hver fjerde patient i Region Hovedstaden bliver opereret inden for den fagligt fastsatte tidsgrænse på 27 dage. Alt for mange familier rammes af demens. Det skaber utryghed, man har brug for afklaring, man har brug for hurtig hjælp. I Region Syddanmark, hvor jeg kommer fra, der har regionen med Venstre i spidsen fået ventetiden ned på 4 uger. I Region Hovedstaden, der er ventetiden 3 gange så lang, 12 uger. Flere og flere danskere bliver ramt af stress. Er du en af dem? Må du regne med, at der er op til 11 ugers ventetid på behandling. Det er næsten 6 gange så lang tid, som hvis du boede i Region Syddanmark, hvor ventetiden kun er 2 uger. Galdesten gør helt vildt ondt. Hvis du er så uheldig at bo i Region Hovedstaden, så tager det 4 gange så lang tid at få en behandling, som hvis du boede i Region Syd. Personalet på de offentlige hospitaler i Region Hovedstaden gør et fantastisk job, men politikerne kan gøre det endnu bedre. Ventelisterne kan nedbringes, hvis der er politisk vilje til det. Venstre har foreslået at gøre privathospitalerne til en del af løsningen, i stedet for en del af problemet. Det vil venstrefløjen ikke være med til. De vil hellere bekæmpe privathospitaler end ventelister. Mange af mine politiske modstandere vil gøre spørgsmålet om privathospitaler til et enten eller. Sådan har vi det ikke i Venstre. Vi vil bruge privathospitaler der, hvor de er gode og billige. Vi sætter patienten før systemet. Vi bekæmper ventelister, ikke privathospitaler. Stem Venstre ved regionsvalget den 19. november.